tirsdag den 19. november 2019. Jeg vinterbager i en skov. Jeg mener en dam i en skov. Jeg vinterbager igen i løbet af december måned, næste måned. Jeg har kun bukser, sko, strømper, underbukser og kun t-shirts. Og det bliver en kold fornøjelse. Jeg hopper i nu. Jeg stopper med vinterbaning. Jeg skal give vandet igen. Det var en kold fornøjelse. Wow. Der ligger mit tøj. Vinterjak plus håndklæde. Det våde tøj kommer, nej, den våde t-shirt kommer i, putter jeg i bæreposen. Som kan I se, der er diset og køligt, koldt vejr for de fleste. Men jeg synes, det er køligt. Man kan også se, bladene er faldet af træerne. Slutter nu.